Rasmus Wirtz og Kasper Risgaard, I har begge rundet et jubilæum for nylig. Hvor mange kampe rundede I hver især for AB? Ja, jeg ved godt, at Rasmus han lige har rundet 450. Var det ikke 300 nu? Det tror jeg. Hvad siger de cifre om jer to? At vi er ved at være gamle. Yeah. Ja. Mange af kampen har de to midtbaneprofiler spillet sammen. Derfor kender de hinanden godt. Så nu skal vi lære dem lidt bedre at kende. Hvem af jer vinder oftest til træning? Det gør jeg. Nej, det gør han ikke. Åh, det gør jeg. Ja, nu er det ikke Risa ikke så tit med længere. Så han vinder så ofte nu. Ja, det er ikke engang løgn. Nej, vi har faktisk også været lidt på hold sammen her på sidste dag. Så er i hvert fald helt sikkert, så vinder. Ja. Hvem af jer har flest ritualer før en kamp? Det tror jeg har. Jeg tror, at Rasmus han er sådan meget loose, ja, stille og rolig. Jeg tror ikke, jeg har nogen ritualer, udover at jeg skal have de sorte støvler på. Lige præcis. Hvis du spørger min kone derhjemme, så tror jeg også, hun vil sige, at jeg godt kan være irriterende at være sammen med sådan en dag. Det skal være meget afslapning, og det skal være de samme ritualer gang efter gang. Der tror jeg godt, at Wirtz kan være lidt mere. Den tager på gefylen. Hvem af jer er hurtigst? Det tror jeg, Rasmus er. Det er jeg faktisk i tvivl om. Hvad er distancen? Det er vi nødt til at vide. På 20 meter. 20 meter? Ja, der er du. Tror du? Tak. Så tager jeg den. Ja, det tror jeg. Altså, jeg kan løbe længere end Rasmus, men jeg kan ikke løbe lige så stærkt. Og det siger ikke så meget. Nej, måske ikke. Der er nok ikke nogen af os, der vinder de her sprinttest overhovedet. Hvem er mest glemsom? Ja, den tager jeg. Ja. Det er jeg. Ja, 100%. Jamen, fordi jeg glemmer mere end Risco. Han har engang glemt sin bil nede i et parkeringshus. Nej, det var faktisk ikke mig. Det var min kone. Hun er lige så slem som mig. Hvem af jer har scoret det flotteste mål? Nu ved jeg jo, Rasmus han er blevet... han har vundet årets mål. Ja. En fantastisk afslutning, han får leveret. Hold da helt op for et mål, han scorer her, Rasmus Wirtz. Det var et godt mål. Ja, det var. Det var. Du har også lavet på... Du har rigtig godt lavet mange flere end mig. Så hvis det... Men du har også lavet på gode. Ja, faktisk, jeg kan huske en på hjemmebane mod Lyngby. Sønderjyske. Med venstre. Spillet i blå. Syg godt spark ind. Hvilken teknisk genialitet og udførelse, når man rammer den på den måde. Jeg vil sige, det blev nok Wirtz. Han trods alt vundet årets mål. Ja, der har ikke været mange, men den var meget god. Nu er det jo mange kampe, I har rundet. Hvem af jer fortsætter med at spille fodbold længst? Lad os nu se. Jeg tror jo begge to, at vi nyder jo stadigvæk at spille fodbold. Elsker at komme ud på stadion og spille for en masse mennesker. Elsker og det at spille mod hinanden til træning. Ja. Men det er da, altså. Man kan sige, når nu kommer vi op i alderen. Jeg bliver 35 om en lille måneds tid, snakker vi lige om lige før. Og det er... Ja, det er ved at være gammel, i hvert fald i fodboldalderen. Jeg håber selvfølgelig, at det er mig, der kommer længst, eller spiller længst tid, men jeg tvivler. Lad os nu se. Vi har mange år i os endnu. Ja. Og Thorkild, du kender jo faktisk Dan rigtig godt. Skriv den bredbåndshastighed, du tror, der dækker hans behov. Og lad os se, hvad bredbåndsguiden faktisk siger. Dan! En person i husstanden, 28 devices og giga internetbehov. 300 megabit er det rigtige svar. Thorkild, hvad har du skrevet? Thorkild! Hej mor! Du kan også prøve bredbåndsguiden på Stofa.dk og finde din helt rigtige bredbåndshastighed.